Hey boys, jeg har en god og en dårlig nyhed. Den gode nyhed, det er, at jeg skal være far. Yes, jeg skal være far. Den 4. august venter Natalia og jeg et lille barn. Vi ved ikke, hvilket køn det skal være endnu. Og vi glæder os helt vildt meget til, at vi føder den første i affølgen af det næste til ølbordet. Den dårlige nyhed, det er så, at jeg desværre ikke kan være sammen med jer i år, fordi Natalia og jeg, vi har valgt at fejre nytåret sammen, efter vi nu har fået den her gode nyhed. Jeg håber, at I får en fed aften, og I giver den gas, og I skåler en ekstra gang for mig og den lille ny. Og at vi ses en gang i en ny år, og rigtig kan fejre det hele sammen. Boys, lad os hæve glasset og sige skål og godt nytår til hinanden. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer igen. Skål!